sammen. Nej, det gør vi faktisk ikke. Fuck, den springer. Det er ikke en flyvefisk. Nej, det er en hornfisk. Det kan jeg godt lide. Hornfisk på YouTube. Shit. Er den stor? Det ved jeg ikke. Den skal op. Hold da kæft, den har i hvert fald knyttet sig ind. Ja, det må man sige. En hornfisk. Den har i hvert fald gået op ud. Det sagde det jo. Jeg har en kniv med det stadig. Tak. Jeg får hen en sten. Den er sgu fejl. Det er lige så ordentligt til. Udtryk her, hvor du har en sten. Jeg synes, det er sejt. Der sagde den sådan noget der. Ej, du trækker den næsten lige. Det er sgu da det, der er meningen. Den skal sgu da heller ikke ligge og leve nede i tasken. Lige hold den op. Nå, Martin, kan du ikke lige lide? Dejligt. Ja, den er holdt.